son of the south wind, born 'neath those southern lights. Aurora Australis, she dances on those long, cold southern nights. I denne 5. udsendelse af vores tur i autocamper fra Cairns til Melbourne er vi nået til Sydney. Western deserts full of wildflowers, Roebuck Bay with its big August moon. But no matter how far that I wander, no matter where I make my stand, my heart rambles back to Australia, 'cause I love. Ja, vi har nu fået nogle billetter, som gælder en hel uge, hvor vi både kan køre med tog, med bus og med båd her i Sydney-omegnen. Togindretningen er lidt anderledes, end vi var vant til. Der er både at kunne sidde op og sidde nede. Så vi har bare set os her lige ved siden af udgangen her. For at sikkert komme hurtigt ud. Sydney Harbour Bridge, som vi kørte over, da vi ankom til Sydney. Og her downtown Sydney. Alle færger udgår fra det her sted, der hedder Circular Quay. Færgen vi tog sejlede over til en forstad til Sydney, der hedder Manly. Prøv at lægge mærke til nettet omkring badestranden. Det er et hajnet, for der er faktisk en del hajer i området omkring Sydney. Ja, vi er nu kommet fra den pragtfulde sejltur, og
nu går vi så hen imod selve operahuset. Det er langs vandet her. Ja, vi har nu udsigt til den gamle bro, Sydneybroen. Og indtil videre har det været en pragtfuld dag. Ja, men der er liv og glade dage her, og der er også skib, der kommer under broen nu her. Her ser vi ind mod Circular Quay og gangstien ud til operahuset, hvor vi står nu. Man kan komme ud til operahuset ved enten at gå udenfor i solen, eller under vejen, hvor der er skygge, masser af barer og fyldt med liv. Bare det. Der er nogle bygningskonstruktioner, man bare ikke bliver træt af at studere. Og det her, det er bestemt en af dem. Hen ad aftenstid, så måtte vi bare ud på endnu en sejltur. Her er vi på vej til Darling Harbour, som også ligger i centrum af Sydney. Her ser vi Sydney Tower, hvor man kan komme op og se det hele lidt fra ovenaf. Operahuset by night. Ja, vi er nu inde i Sydney og står og kigger ned over byen, helt op på et tårn. Og hvor højt det er, det tør jeg ikke sige.
Her ser vi ned over Darling Harbour, som er et meget stemningsfyldt sted både dag og nat. Heroppe i Sydney Tower, der var vi rigtige turister, så der blev shoppet souvenirs til den store guldmedalje. Her sidder Queen Victoria uden for shoppingcenteret Queen Victoria Building. Det er en bygning, der blev bygget i 1898. Den er 190 meter lang og et imponerende bygningsværk. Bygningen er i 4 etager og er domineret af en stor central kuppel samt mindre kupler, der giver et meget flot ovenlys. Alle gelænderne, de er de originale lavet i støbejern. Det er den 31. december, så det har jo lige været jul. The Great Australian Clock vejer 4 tons og er 10 meter højt. Det indeholder 33 scener fra Australiens historie, set både fra aboriginal og europæisk perspektiv. Det er nytårsaften, klokken er 6 om aftenen, og der er millioner af mennesker i Sydney. Nogle skal ud at sejle og spise en middag ombord og se fyrværkeriet derfra. Og der er et liv af både her, som kommer og går, og folk de strømmer til og kommer fra både til både. Og her på land er vi også mange mennesker.
Vi har fundet en lille thai-restaurant, hvor vi spiser vores nytårsmiddag udenfor i det skønne lune vejr. Vi har fundet os en plads lige her. Jeg har lige spist. Nytårsaften i Sydney 2008-2009. Liv og glade dage. Det er blevet 1. januar, og vi tog lige et smut ind til Sydney centrum igen. Vi var meget imponeret over, at gaderne alle steder var rengjorte efter alle de mennesker natten før. Sydney er altså på mange måder en bemærkelsesværdig by. Vi skriver i dag den 1. januar, stadigvæk 2009, og vi er på vej til Darling Harbour. Så er vi igen i Darling Harbour, hvor vi lige skal fange nogle stemningsbilleder.
sailing, I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am flying, I am flying like a bird across the sky. I am flying, passing high clouds to be near you, to be free. Can you hear me? Can you hear me through the dark night far away? I am dying, forever crying to be with you. Who can say? Can you hear me? Can you hear me through the dark night far away? I am dying. I'm the son of the south wind, born neath those southern lights. Aurora Australis, she dances on those long, cold southern nights. In winter dreams I would pine for cane fields and island lagoons, western deserts full of wildflowers.